Wow. Hej Max. Hej. Hej. Så jeg var lidt træt den her uge. Jeg har sådan haft 5 vagter eller noget What? sygt. Ja. Men det er også sindssygt, altså. Nej, sådan helt, ja. Anke, jeg vil lige i forvejen. Ja, så er der noget. Hej Max. Hvordan fuck kan du komme her sådan hurtigt? Fuck, bro. Du er legit 9 minutter for sent. I guess. Livet er meget om livet, men livet er stadig længe. Der sker ikke så meget i dag, så du kan bare slappe lidt af. Ja. You know what I'm saying? Bane days, ikke? Så synes jeg, Senhor precisa comparecer na prefeitura com urgência. Cadê aquela senhorinha que veio ver esse lavar? Kunne du lige gå ned i sæt 4 ude? Jeg har ikke fået gjort det. Så skal jeg nemlig lidt. Undskyld, jeg tror, jeg har måske glemt et halserklæde nede i sal 4. Ja. Jeg kan lige se glemme det. Var du ikke nede i sæt 4 rød? nej, jeg skinner mig med dig. Nå. Du ser det med skruet. Fint nok. Vi kan finde ham af halsterklæde, så jeg lige. Jeg kan ikke lige finde Anker, men jeg skal bare ned på toilettet. Okay. Du bliver taget til den, kan du bare tage en pause. Ja. Anker, Der mangler håndpapir. Jeg gjorde bare klar til dig. Nå, det er faktisk meget sødt af dig. Tak for det. Der er lidt sygdom i dag, så du må gerne lige skyde tandfæen. Undskyld, hvad sagde du? Altså rød caféen. Nå, rød. Ja. Bare noget tid, ikke? Ved du hvad? Jeg kan lige holde billetten. Du skal imens. Ja, selvfølgelig. What? Hvor er han? Wow! Undskyld, er det okay? Ja. Jeg har haft en lang vagt, sorry. Jeg kender det galt. Anker, hvad, du er på vagt. Hvad laver du? Fakt, bro. Jeg skinner til affektionsværdi. En med den tak. Altså, Anker, kan du ikke lige lock the fuck ind? Altså, jeg vil gerne få tidligere fri. Sorry. Ja, rent faktisk. Det er fint nok. Du kan bare gå nu. Nå, What? Var jeg alene?